De jødiske værdier, staten Israel skulle grundlægges på, blev for det første grundlagt på andres forfald. Ydermere blev de i vedvarende forsøg på at udvide staten Israel, overskygget af magt, kontrol, undertrykkelse, vold, racisme og had, som helt naturligt skaber vold, had og racisme hos den undertrykte modpart. Zionismen opstod som en konsekvens af forfølgelse. Nu har zionisterne glemt deres bevæggrund. Jøder immigrerer til bosættelser, og palæstinensere deporteres til flygtningelejre. Besættelsen dehumaniserer palæstinenserne, men også israelerne selv. Når vi taler om begrebet antisemitisme, gør det sig kun gældende, når jøder diskrimineres, forfølges og myrdes. Men når palæstinensere udsættes for det samme, så er det åbenbart ikke antisemitisme, selvom palæstinenserne også er et semitisk folk. I medierne hører vi om den såkaldte krig mellem israelere og palæstinensere, men kan man kalde det krig, når en af verdens stærkeste militærmagter angriber en forsvarsløs og civilbefolket ghetto med krigsskibe, luftvåben, artilleri og elitesoldater? Det er mord og massakre, uanset hvor mange mere eller mindre farlige raketter Hamas sender ind over grænsen. Og jeg vil tilføje, at den grundlæggende årsag til konflikten ikke er Hamas. Hamas er en konsekvens af besættelsen. Den radikalisering af palæstinensere, der finder sted i de besatte områder, er en konsekvens af besættelsen. Den almindelige palæstinenser var ikke udpræget religiøs før besættelsen. PLO, som heller ikke var en religiøst funderet bevægelse, har i mange år prøvet at forhandle sig til en løsning, og Israel har svaret med støt stigende undertrykkelse og flere bosættelser. Derfor kan det vel ikke overraske nogen, at nogle palæstinensere i desperation tyr til raketter efter 60 års besættelse. Da jeg rejste ind i Israel, spurgte en israelsk soldat, hvorfor jeg sympatiserer med palæstinenserne, og jeg svarede af samme grund, som jeg ville have sympatiseret med jøderne under krigen, og så lukkede han mig ind. Her i Danmark bliver jeg spurgt, om jeg sympatiserer med Hamas, og det gør jeg ikke af samme grunde, som jeg heller ikke sympatiserer med den israelske højreorienterede militarisme. I går kunne man på denne kanal høre den israelske viceambassadør give udtryk for, at Hamas begår krigsforbrydelser. Jeg har ikke noget i klemme i forhold til Hamas. Hvis de begår krigsforbrydelser, ser jeg dem retsforfulgt, men jeg ser også israelerne retsforfulgt, når de begår tydelige krigsforbrydelser. Den almindelige palæstinenser bekæmper ikke jødedommen, sådan som medierne bilder os ind. Den almindelige palæstinenser bekæmper besættelsen og undertrykkelsen, som uheldigvis gemmer sig bag jødedommen, ligesom ISIS gemmer sig bag islam. En dag blev en israelsk hund ramt af en Hamas-raket. Det kom på forsiden af Israels mest populære avis. I samme avis blev en gruppe dræbte palæstinensere nævnt med få linjer på side 16. Israel ønsker at være et demokrati. Det skal vi hjælpe dem med at blive ved at kritisere dem, uden at dehumanisere dem.